Vi står lige nu i den alvorligste udenrigspolitiske krise siden Mohammed-krisen. Sådan lyder vurderingen fra flere sider efter, at Donald Trump han har truet Danmark med handelskrig, hvis vi ikke overdrager Grønland til USA. Her på TV2 der samler vi i aften en række nøgleaktører til en diskussion om Grønland og Danmarks fælles fremtid, hvis vi altså har en. Jeg synes, det er mærkeligt at sidde heroppe og ligesom være en lus mellem to negle. Det synes jeg, at grønlænderne de skal have lov at bestemme selv, hvad der skal ske med deres land. Først og fremmest skal grønlænderne finde ud af, hvad de vil. Jeg vil gerne have mit eget Grønland. Og så skal vi støtte dem i det. Vi skyder, er det næsten 6 milliarder den vej hver eneste år, ikke? Og de er bare skide utaknemmelige. Så skal vi ikke bare give dem til at have amerikanere. Kunne du tænke dig at blive amerikaner? Nej, ikke mig. Trump opfører sig som en magtsyg idiot. Det er måske første gang, jeg nogensinde har følt mig sådan utryg. Og så håber vi bare, at de har lyst til at være en del af det her rigsfællesskab fortsat, når de finder ud af det. Der udspiller sig i øjeblikket et historisk og højspændt trekantsdrama. Om mindre end 24 timer bliver Donald J. Trump indsat igen som USA's præsident i Washington D.C. Og han har jo ikke lagt skjul på, at han vil have kontrol over Grønland. Men hvad vil Grønland egentlig selv? Hvad vil Danmark? Skal rigsfællesskabet bestå, eller skal vi i virkeligheden have et helt andet fællesskab? Det er det, vi vil have svar på i aften. We need Greenland for national security purposes. Vi er i en alvorlig situation. Man kan jo godt tage Trump alvorligt, uden at tage ham bogstaveligt. When we go to Denmark, we're treated like second and third class citizens. They tell us to go home. Welcome to America. Welcome to America. Jeg rifter om det. Det er virkelig mange, der vil have det. Vi vil ikke være danskere, vi vil heller ikke være amerikanere, vi vil være grønlændere. Ja, velkommen til kampen om Grønlands fremtid. Vi sender i aften her fra København og hos Jesper Steinmetz i Nuuk, og det gør vi efter uger med gule breaking-overskrifter, med vilde udmeldinger, ekstraordinære pressemøder. Det er stor politik, og det er også store følelser. Det skal vi tale om i aften på begge sider af Atlanten. Ulla siwatsini ma ataqarpunga qisalulumi tuuku social media ammaraanni annumaneqsoorunami amatakkuppaq taavalu susoqassavamita kalaallit nunaanni meqqakka siunissakka qanormita Inuusuttuaqqanillu maani nunatsinni upakaatitsutullusooq iliortoq $100 tunioralluni meeqqanut meeqqat inuusuttut nammin akisinnaangitsut eqqorniarsaqalugit akuerisinnaangilara uanga taan akuerisinnaangilara kamannaqivaqa uanga namminnaanagaasuuguma peerusukkaluarpaqa atassami soorsusinnaanani kisiallusorsuttariaqarluni pikkunalaarpu uannu imalun pikkunarpoq ingammimeeqqamsuunissaaqarsaatigalu. Velkommen til alle her i Nuuk. Vi er i Kulturhuset Qaduaq, der på grønlandsk betyder trommestik. Og lad os begynde debatten med et helt enkelt spørgsmål, og lad mig indlede hos dig, Kubanuk Olsen. Du er født og opvokset her i Grønland. De fleste af os kender dig nok fra de sociale medier. Du har 1,5 million følgere, fordi vi er mange, der er helt op at køre og meget fascineret af dine meget smukke videoer her fra Grønland. Og så stiller du så i øvrigt også op til det kommende valg for Selvstændighedspartiet Naleaq. Men mit enkle spørgsmål til dig og alle andre, det er sådan set om 4 år, når Donald Trump er færdig som præsident. Er Grønland så stadigvæk med i rigsfællesskabet? Ja, vi er stadigvæk med i rigsfællesskabet på det tidspunkt, men vi er godt i gang med vores selvstændighedsproces, for der er en masse lovgivning, en masse samarbejdsaftaler, der først skal på plads, før vi kan blive selvstændige ude i fremtiden. Så ja, om 4 år, der er vi stadigvæk en del af rigsfællesskabet, men hvor vi har hjemtaget en masse
ting, der gør, at vi er mere klar til at skulle blive selvstændige. Udenrigsminister Lars Løkke Rasmussen, er Grønland med i rigsfællesskabet om 4 år? Ja, det er jeg helt sikker på. Altså, jeg er en til en enig i det, der lige er blevet sagt. Altså, jeg både håber og tror, at Grønland er med i rigsfællesskabet. Jeg håber også, at Grønland har hjemtaget flere opgaver, og på den måde er ved at gøre sig mere selvstændigt. Men jeg håber, at rigsfællesskabet kommer til at bestå. Altså, generationer frem kræver, at vi formår at forny det. Aya Chemnitz, kort om 4 år. Jamen, jeg vil gerne omformulere spørgsmålet, og så vil jeg sige, er der en relation mellem Grønland og Danmark? Det tror jeg, ja, om 4 år. Det kommer til at være en udviklet version. Det kommer til at være et mere ligeværdigt partnerskab. Det kommer til at være, at Grønland hjemtager flere områder. Men vi er også nødt til at have meget mere fokus på at skabe økonomisk udvikling i det grønlandske samfund, så det bliver en holdbar udvikling af det grønlandske samfund. Alex Ahrendtsen, om 4 år er Grønland så med i rigsfællesskabet? Det håber jeg, men det kræver, at regeringen og Folketinget ændrer radikal kurs. Hvis de ikke gør det, så tager amerikanerne over, eller så sejler Grønland alene på en islag, og det vil jeg være ked af. Mutebeo Ede, velkommen også til dig, formand for den grønlandske regering. Samme spørgsmål. Om 4 år har du så været med til at trække Grønland ud af rigsfællesskabet? Det var lige kort, der. Siunissamut inuia kadaatit kissaatigisaanut alluiarnagusimasu aamoqaatigisaajaqarpara kadaatisikutamut avalangisaanarput Dansk Folkeparti oqaasaqartuatut taamaalisussati oqaasertalermatu kadaat tamatiluit nunammaani uumasinnaanikuusimapput sikutamut avalarruusaanarneq ileqquanginnamikku isumatusaarnerli ileqquigamikku. Akaluk Lynge, det er dig, der stiftede det parti IA, som Mutebeo nu står i spidsen for. Du stiftede det jo, fordi du gerne ville have selvstændighed. Så samme spørgsmål til dig om 4 år. Er I så ude af rigsfællesskabet? Jamen, siden er der løbet meget vand i floden, fordi vi jo også var med til at hjemtage hjemmestyreordningen på masser af fronter. Vi har haft et meget godt forhold til den danske regering og danske politikere, og Grønlands selvstyre fra 2009 er jo noget, som vi selv har bygget op, og som vi skal være stolte af. Og jeg tror, at vi har masser af muligheder for videreudvikling. Men jeg må sige, den sikkerhedsmæssige eller sikkerhedspolitiske stilling, vi er midt i dag, der er ikke nogen diskussion, der er ikke nogen forhandling mellem Danmark og Grønland. Det, der sker i dag, det er, at vi skal beskytte vores land, og vi ønsker også beskyttelse fra Danmark omkring hele den her diskussion omkring fredelig valg. Hvis der skal være et fredeligt valg og ordentligt valg i Grønland, så er den indblanding, der er kommet fra USA og specielt mærkefolkene, det er noget, som vi aldrig nogensinde har oplevet, så vi må have et demokratisk flade, som vi kan være sikre på, giver den rigtige mulighed for vælgerne i Grønland. Er her i København, og kan jeg byde velkommen til dig, Mikkel Runge Olsen. Du er jo seniorforsker ved Danmarks Institut for Internationale Studier og har speciale i Arktis. Det kan godt føles som om, at hele verden snurrer rundt om Grønland lige i øjeblikket. Men hvad er det egentlig, der gør Grønland så vigtig globalt set? Jamen, det er der flere grunde til. Hvis vi starter med de geostrategiske grunde, jamen, så må man sige, vi står i en situation, hvor vi ser stigende stormagtsrivalisering mellem USA, Kina og Rusland. Og det har så ført til, at særligt USA ser Arktis og Grønland som en potentiel svag flanke, igennem hvilken USA kunne blive angrebet. Og lad os lige prøve at vise det med et kort, som I kan se her. Hvis I ser Grønland, der ligger i midten her, så kan man se, at den korteste vej, hvis Rusland for eksempel vil fyre et missil afsted mod USA, ja, den går lige tværs hen over Grønland. Men Mikkel, Grønland har jo altid ligget der, og vi har jo haft spændinger mellem øst og vest mange gange. Hvorfor er det lige, at interessen den eskalerer i øjeblikket? Jamen altså, hvis vi går tilbage til 2013, jamen, der havde vi en helt anden situation. Der så man Arktis som sådan et lavspændingsområde, hvor det kunne godt være, at Vesten og Rusland var uenige med hinanden andre steder på kloden, men i Arktis kunne man finde ud af at arbejde sammen. Det begyndte at gå skævt fra 14 og frem, så fra 19, der ser vi, at særligt amerikanerne, de begynder at se
Grønland og se Arktis i sikkerhedspolitiske termer, altså som den her potentielt svage flanke. Tusind tak skal du have. Lad os så lige prøve at tage fat på rigsfællesskabet mellem Danmark og Grønland, fordi hvad er det egentlig for et samarbejde og fællesskab, vi har i dag? Vi har prøvet at koge 100 års historie ned til 100 sekunder. Året er 1921. Christian den 10. og dronning Alexandrine besøger som de første kongelige Grønland. En række lande, inklusiv USA, har anerkendt, at hele Grønland er under Danmarks styre. Under 2. verdenskrig brugte amerikanerne Grønland som baser, mens Grønland var helt afskåret fra Danmark. Ved et møde i Udenrigsministeriet underskriver udenrigsminister Ole Bjørn Kraft og Amerikas ambassadør, Mrs. Anderson, den nye Grønlandstraktat. Og i 51 underskrev USA og Danmark en forsvarsaftale, der betød, at USA havde uhindret adgang til baser i Grønland og en forpligtelse til at hjælpe Danmark med forsvaret. Welcome to Tole, where the local time now is 8:45 a.m. Med grundlovsændring i 53 ophævedes Grønlands status som koloni og blev ligestillet med et dansk amt. Grønlændere fik dansk statsborgerskab og pas. Så overrækker jeg dig Landstinget det originale eksemplar af loven om Grønlands hjemmestyre. I 1979 fik Grønland hjemmestyre med eget parlament, og hjemmestyret overtog flere sagsområder som kirke, undervisning, kultur og arbejdsmarked med dertilhørende bloktilskud. Og i 1985 under eget flag. I 2008 stemte mere end 75% i Grønland for selvstyre, og året efter blev det en realitet. Jeg kan slet ikke beskrive det, fordi følelserne de kommer op i en. Med anerkendelse som eget folk og med suveræn ret til egen undergrund, der måske kunne bane vejen for økonomisk selvstændighed. Mutsbede, lad os lige lege, at vi er i år 2050, og at det kun er op til dig at bestemme Grønlands fremtid. Det er jo sådan noget, politikere elsker, at hvis de bare kunne have den totale magt. Altså om 25 år, hvordan ser dit land så ud? Inuiat idinjarsimassuttik qaffassalluarsimasut inuustissarsiornik siuariartortut kinaassartiksuli upperadu siunissamut ingerlaart. Hvad er det om 25 år, som I gerne vil gøre, som I ikke kan i dag? Altså helt konkret, hvordan ser det ud? Hvordan er det, når man går ned i Nuuks gader, for eksempel? Siullortuqaatigisat ilinniartstaanikut suli siuarsaaqissimassuugut inuiaqatigittullu ima aama kinaasusarput suli toqqammavigitigalugu pingortitamik inuoqateqarsinnaajutigaluta ineriartoqqissimassuugut inuustissarsiornikkut ullumikkut ineriartortikkumasimasagut siuariartulersimasut aalisarnertapertaqalersimasorsuli annorusumik takornariaqarnermit aatitassarsiornermit taamaalillnit aama inuustissarsiornerup taamat ineriartorneratigut ilinniartstaanik inuiaat kivissimasimminnut unammilligassatillaam taamaalillutik ullumikkutulli takulluit qaangerniarlugillu ingerlasimaltik alloriarsimasut tassiunissarput tassaniitariaqarpoq alloriartariaqarpugut tassunga upperaralu kalaal tassungarsinnaavuut ida ukiut ineriartorfigisimasagumassakkut qulikkaat kinguut qiviaraani alloriartarsimagu annertuunik kisiannilisuli aama alloriarfissaqartarlu tasoorlinuiaat allataam taamat inuuneqartu. Men er det for eksempel, at I frem for, at man sender fisk, rejer til Danmark for at få det pakket ind i plastik, så er det en opgave, som I selv tager jer af og selv tjener penge på her i Grønland om 25 år? Soorunami aqaguagunngua taamaalisinnaavut pitsaanerpaapaajuuq niiverneri tamam qallunaannuatigoortuanaavissinaangillat nunarsuarmuqartuaanarsinnaangilau qallunaannaa aqqutigalugu maangaaniit nunarsuarmut nunarsuartut maanga. Betyder fremad også økonomisk uafhængighed? Tassami nunatsuulluuni niivernermassak imminu isumalluutigip qallunaannaan massak ernumajuarsi uisaami akitsuusarsorneqarnissarsi imminut isumalluutigisarpuu nuna asiingit akunnitsinni niiveqatigigaangatta taamaamat soorunami inuussissarsiornik aningaasarsiornikkullu namminiussuseqarnilersimanissarput anguniagassaavuq kisianni aama namminiusseqalivinnaviangilagut niiverneq illuatungeriinnu ningaanniit ingerlanneqartuaanerma taamaamat isumaqarpunga ullumikkumingaaniit alloriarsimaffsuugut
isumalluuteqarnerpu allanit annikinneruulersimasoq isumaqanngilaqallunaa nunaat aallavigiuanarunnаарneqarniarp tausuna tamarmik kipiniarneqartoq qallunaa nunaanik attaveqarneq qularingilara inuiaqatigipassuu tamaani kinaasuttimikkut ilaatigullaami ilaquttaqarnikermikkut attaveqarfiigamikkut taan piujuartussaassoo kisiannili aallavigiuanarunnаарnissaa immartaan paasiuminaatarpoq uavut eqqartuleraangatsuumaani uavut nunarsuarmioqataagattaama uavutsinniit nunarsuarmut ammasumi ingerlasumi pinissarputastaan kissaatigisarpu. Kubanuk Olsen, vi er som sagt 25 år fremme i tiden. Hvordan ser dit Grønland ud? Jeg ser os som stolte mennesker for at være selvforsynende. Folk, der selv har ansvar for alt. Folk, der ikke længere skal spørge Danmark om lov for at kunne gøre ting. Så jeg ser mine børn som nogle glade, stolte grønlændere ude i fremtiden, som forsørger sig selv. Så jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til den tid, for jeg tror på, at vi kan selv, og vi skal selv, og ja. Hvad er det, dine 4 børn kan om 25 år, som de ikke kan i dag? Altså, deres andet sprog er engelsk allerede på nuværende tidspunkt. Men til den tid, der har de helt sikkert studeret i andre lande udenom Danmark, internationalt. Og ja, de vil være nogle stolte grønlændere, der er stolte over, at de selv kan forsørge sig selv. Og ja, jeg tror da stærkt på, at de arbejder med turisme for eksempel, for til den tid, der er vi klar til turister. For på nuværende tidspunkt er vi ikke sådan helt givet op til turismen, men det tror jeg, vi er til den tid. Og så forhåbentlig er der også igangsat nogle mineaktiviteter, hvis priserne er steget tilstrækkeligt nok til, at det bliver rentabelt at mine mange forskellige mineraler her i Grønland. Agerluk Lønge, som den erfarne politiker, er det her så fuldstændig urealistiske drømme? Nå, man forventer vel at tage den roligt. Altså os, der er i den her alder. Jeg har set verden, jeg har set udviklingen i hele Arktis. Jeg har arbejdet direkte med oprindelige folk over hele verden. Det eneste sted i verden, hvor et folk er anerkendt som et folk, det er i Grønland, med deres eget land, med ret til egen ressourcer og det hele. Så de ordninger, det skal vi værne om. Så det amerikanske angreb, der kommer, det kommer meget an på de næste 25 år, hvor stærk den bliver. Og fordi vores lille befolkning er her, vi er her, og vi er ikke så mange. Og i Nuuk for eksempel er halvdelen også næsten fremmede, om jeg så må sige. Altså grønlænderne er, altså vores befolkning er også meget blandet. Der er færinger, og der er danske, og der er filippiner, og der er islændinge og thailænder. Vi skal alle sammen passe på hinanden. Jeg synes, den tryghed, vi ønsker nu her i den her situation, det er, at der er tæt samarbejde mellem Danmark og Grønland omkring den meget voldsomme angreb, der er på vej, både fra MAGA og fra USA. Og derfor er det nødvendigt for Grønland og for os og for vores sikkerhed og for vores by, at vi siger, vi er nødt til at stå sammen i den her situation. Der er ikke nogen, der er bedre end det ene og det andet. Men hvor er det fantastisk at høre de her drømme for fremtiden. I har jo en fuldstændig klar vision for, hvad I gerne vil med jeres land. Lars Løkke Rasmussen, som dansk udenrigsminister, deler du de her drømme? Forstår du grønlænderne, og mener du, det er realistisk? Jeg er 100% enig i alt, hvad Agerluk Lønge lige sagde, og jeg deler det 100%. Der er jo en tredjedel i rigsfællesskabet, vi ikke har med her i dag. Det er Færøerne, som jeg har fulgt meget, meget tæt, fordi jeg er gift ind i en færøsk selvstændighedsfamilie. Og jeg ser for mig, at den udvikling, Grønland skal undergå, det er den samme, som Færøerne har undergået. Da jeg startede i Folketinget, var det færøske bloktilskud til Færøerne, det udgjorde en tredjedel af den færøske offentlige økonomi. Nu er det nede på 8%. Når vi ser på Grønland, så var det sådan for 30 år siden, der var bloktilskuddet cirka 60%, det er faldet til 50%. Og jeg ønsker den samme udvikling for Grønland, som den, man har set på Færøerne, at man løfter sig uddannelsesmæssigt, at den læge, man møder, det er en grønlandsk læge og ikke en dansk læge, ligesom man har oplevet det på Færøerne.
Men det vil sige, hvis vi har et uafhængigt, også økonomisk Grønland ejer Kemnitz, er rigsfællesskabet så ikke bare en tom skal? Man kan sige, at alle beslutninger om Grønlands fremtid, den skal træffes hjemme i Grønland, og det er derfor, det her valg det er ekstremt spændende. Jeg vil også gerne sige til DF, at jeg synes virkelig, det er utilstedeligt, at man går ud både og fører indrigspolitik i Malago på vegne af rigsfællesskabet, men sådan set også, at man siger, at det ikke er Grønlands selv. Det er Morten Messerschmidt er på besøg i Malago, og det er noget, som jeg tror rigtig mange af os i Grønland tager negativt ned. Så der er brug for at sige, den linje, som jeg synes, regeringen har lagt, der er, Grønlands fremtid skal træffes i Grønland. Det er den helt rigtige linje. Og jeg synes, det er vigtigt at sige, at der er så mange områder, som er gået i stå. Der er mange områder, hvor vi er nødt til at sige, at regeringen er nødt til at oppe sig. Regeringen er også nødt til at give meget mere plads til, at Grønland kan stå i egen ret. Vi vil gerne være medlemmer af Nordisk Råd. Vi vil gerne være medlemmer af Arctic Parliamentarians i egen ret. Og det her med, at man fra fra Udenrigsministeriet for eksempel, skal have en person med, når man er rundt fra Grønlands side, der skal man måske give lidt mere los til, at Grønland kan stå i egen ret. For som vi siger i Grønland, intet om Grønland uden Grønland. Tak skal du have. Du har mange ting, men lad os lige springe tilbage til det, du siger til Alex Ahrendtsen her. For Alex, du får dybest set at vide, at Dansk Folkeparti udviser disrespekt for grønlændernes ret til selv at bestemme. Respekterer du, at det er grønlænderne, der bestemmer over Grønland? Grønland har været en del af kongeriget siden 1380. Og i Dansk Folkeparti, der synes vi, at det skal Grønland fortsætte med at være. Vi stemte imod selvstyreloven i 2007. Vi har advaret mod folkeafstemningsmuligheden i Grønland, fordi det vil føre til den situation, vi er i dag, hvor amerikanerne meget gerne vil overtage Grønland. Det vil være en ekstremt dårlig idé. Men har danskerne nogen ret til at bestemme over grønlænderne? Ikke at bestemme over, men danskerne har lige så meget ret til Grønland, som grønlænderne har. Tænk på, at der er 30%, der har dansk som modersmål på Grønland. Fordi de har været tvunget til at lære det i skolerne? Nej, der er 10%, der er født i Danmark. Hvad skal der ske med dem? Grønland har været en del af kongeriget, det skal det fortsat være. Og så vil jeg bare sige, altså det er altid en god stil, at man taler til de folk, der er her. Morten Messerschmidt kan ikke svare på de spørgsmål. Jeg kan heller ikke svare på det. Vi fører ikke indrigspolitik. Vi har advaret mod den situation siden 2007. Man kan finde alle citaterne på det. Og jeg vil bare anbefale grønlænderne at blive i rigsfællesskabet, fordi det er bedre for dem, end at være alene, og at amerikanerne tager over. Tak skal du have, Alex Ahrendtsen. Kuva Olsen, jeg kunne godt tænke mig at kaste den her hen til dig. Hvad synes du om det, vi hører her, at Danmark har lige så meget ret til Grønland, som grønlænderne har? Jeg vil ikke give ham helt ret, fordi vi her i Grønland er inuit. Vores forfædre kommer fra Nordkanada og Alaska, så vi er inuit. Så på grund af det har vi kæmpe stor kulturforskel mellem danskere og grønlændere. Og vi i Grønland, vi snakker jo grønland, så vi har en helt anden kropssprog, og vi gør alle mulige ting i hverdagen helt anderledes, hvor vi er et med naturen, og har en forståelse for naturen på en anden måde. Så nej, jeg vil ikke sige, at selvfølgelig skal vi samarbejde ud i fremtiden, men vi er ikke de samme. Så det må vi jo også respektere, for vi er Gaddafi. Nu skal vi møde ægteparret Jan og Nivinuaq Ede, der bor her i Nuuk. Ligesom så mange andre børnefamilier, så har de travlt med dagligdagens mange pligter og glæder. Men de er ikke mere travlt, end at de har tid til at tage den store samtale om, hvordan Grønland bliver selvstændigt. Og der er de enige om, at vejen dertil, den er ikke helt let. Jeg hedder Jan Ede, og jeg ønsker et selvstændigt Grønland. Hvad er grønlænderne? Hvad er det, de vil? Vi som folk, vi vil gerne bestemme selv. Jeg hedder Nivinuaq Ede. Om vi skal være selvstændige eller ej. Jeg synes ikke, vi har råd lige nu, men jeg håber, det kommer i fremtiden. Jeg synes, vi skal passe på og ikke gøre det for hurtigt. Fordi vi er faktisk ved at lære endnu. Vi kan ikke bare springe ud i det, fordi vi er stadigvæk afhængige af et bloktilskud fra Danmark. Hvis vi skal være realistiske, så har vi altid brug for en støtte fra Danmark. Vi er et stolt folk, og vi er grønlændere.
Torben M. Andersen, du er formand for Grønlands Økonomiske Råd, og nu hørte vi ægteparret Ede her være lidt bekymret for Grønlands økonomi, hvis man bliver selvstændig. Lad mig starte med at spørge dig, hvor afhængig er den grønlandske økonomi lige nu af den danske? Jamen, det har selvfølgelig en betydning, men jeg synes også, man skal starte med at konstatere, at den økonomiske udvikling i Grønland har faktisk været rigtig god igennem en række år. Der har været stigende beskæftigelse, indkomsterne er steget osv. Selvstyrets økonomi er også ganske god. Det er så drevet af fiskeriet, og der kan man så sige, at hvis man skal se på, at man bliver mindre afhængig af de ting, der kommer fra Danmark, altså det er jo bloktilskud, men det er også de andre ting, de opgaver, staten udfører i Grønland, og de opgaver, der bliver udført i Danmark for Grønland og forskellige andre ting, så er det klart, så kræver det udvikling. Det kræver både en større økonomi, så man kan løfte det, altså finansieringen af det, og det kræver også noget i forhold til arbejdskraft, fordi der vil være brug for folk. Altså det vil sige, at den udvikling, der er været med at løfte uddannelsesniveauet, er også vigtig, at den kan fortsætte, og at man så får et bredere erhvervsgrundlag, så man har en mulighed for at have den proces. Men lad os sige, at man bærer sig rigtigt ad. Politikerne gør alt det klogeste, det gør de jo ikke altid. Men nu det siger vi, de gjorde i den her situation. Hvor lang tid ville der så kunne gå, før at den grønlandske økonomi var opbygget til at være en selvstændig økonomi? Ja, det ville jeg jo elske, at jeg kunne sætte tal på. Det er jo umuligt, fordi der er så mange spørgsmål. Det her det er dels et spørgsmål om nogle politiske prioriteringer. Det er nogle spørgsmål omkring, hvordan det udvikler sig, blandt andet med råvarepriserne i forhold til mineudviklingen. Men man kan jo se, at der er en udvikling, som der allerede blev sagt, bloktilskud eller de overførsler fra Danmark. Hvis man ser dem som andel af BNP, så er det mindre i dag, end det var for tidligere tilbage i tid. Man kan kigge til Færøerne og se, at man kan have en proces, hvor man får en stærkere økonomi, og så kan man gradvist reducere de her ting. Så i forhold til, om det kan lade sig gøre, så kan det klart, det er en proces, og hvor lang tid det tager, det afhænger så også af nogle ting, der er ude af politikernes kontrol. Torben N. Andersen, tak skal du have for den vurdering. Ja, så tak. Vi har fået en ny mand i stolen her. Velkommen til dig, Erik Jensen, formand for Siumut, og også finansminister her i Grønland. Nu hører vi jo den store økonom sige, at det er bestemt realistisk, at Grønland kan blive selvstændigt og også økonomisk uafhængig af Danmark. Det er dig, der sidder på pengekassen her i Grønland. Hvordan ser din plan ud for, hvordan I kommer dertil? Sumarpunga pingautrattorissuusoq oqaatigissallu nalaga fingornissatsinut aqqut ornipparput aamalu apequssersuinerit assiingitsut uagut uniffiginagit kisianile taassuma piviusungortinnissaanu qanor agunissaanut suliaqarpugut uanilu apeqqummi pingaarnorpaajuvoq pisuussuteqaratta nunatsinni atorluarnerusariaqakkatsinnik annertulerusumillu aningaasiut isertitsissutigisinnaasatsinnik soorlooqaatigernerqartutuut nunamut aaliingersumasumu massakkut pisuussutigut annertuumik iluunaarutiineqartingerlanerp tastanmakkimut taannalu unitsillutigu massak maanu oqartussaafi annerusut soorl inusstissalerinam oqartussaaffik toqqaannar nunarsoormiuqatigiin niueruteqarnikkut pisuussutitsinnik annertunerusumik inueqatigil iluunaarutiinerusaanik ingerlalernissatsinut pissasugut ukiun qaninnerpaani naatsorsuutigivaara pisuussut taakkua atorlugit immitsinnut napatinissarput pilersittariaqaratio. Hvem er det så, I er klar til at handle med? Ullumikku niuruteqarnerput annertuumik ingerlatererparput nunarsuormiuqatiginnut assersuutiginnarlu aalisakkanut tungassuteqarpat kiinamut niuruteqarnerpu pitsaasumi annertuumi ingerloo Amma tulu inunaanu massakku oqalorutiginerit ingerlapput EU-mut oqalorutiginerit aama niuruteqarnerillu ingerlapput annertunerusumillu aama aningasiliissuteqartuarnissaa soorl aattassarsiornera tungaatigut amerikkarmiu maani aama aningasiliisinnaanissa taanu uartorneqarsinnaaru pisuussuteqaratta nunarsuarmi pigineqanngitsut uumaani pigaagut taakkulu avammut niurutiginninniktigut annertunerusumik isaatitaqalernerulta immitsin napatinnissatsinnut uaqularutigingilera ingerlalersinnaanerput maani nunarput aningaasarsiorfiineqarnera qimallutigu nammine uut aningaasarsiorner pilersissallutigu uut pilersinnissaa tassua siuttoqataanissarput ingerlakkusukkatsiu. Så er det jo oplagt at spørge dig, Pille Broberg, formand for Nalarak. Hvornår er Danmark klar til at, eller hvornår er Grønland klar til at kappe båndene til Danmark? Mapiartoriusiullert erseqqissaassutigissalluu nunatsinni naalagaaffingorniartoqartilluu Danmarkkimut аққутиникки пититсисоқарнеартуник пеқарунангила сулеқатигиинниссарпут илақуттагу Danmarkkимит эққарсаатигану илаалу тангуллут уу аққукки питинниарлуга таасингумаллуннит тулангақарникуунгилагут таамаамат наатсорсуутигингивиппара уллормут таамату уллулииссасоқки пититсиниартоқартумик наатсорсуутигиллуиннарпара наалагааффингорута аама сулеқатигиссаллут. Jeg kan ikke lade være med at
bed mærke i, at du også nævner handlen med Kina. Burde Kina i virkeligheden spille en større rolle her i Grønland? Altså burde de få større indflydelse, hvis I nu kan få noget mere handel ud af det? Oqangilanga annertunerusumi taakkuamaagni sunniiniarlutik ingerlanerarnissaat pissasu kisiani assarsuutigiva nunarsuarmiuqatiin kikkualuartunilluunni suleqatrarsinnaanissarput ingerlannissaat taam pingaarutiqarpoq assarsuutiginarluu taavakka aalisakkat qaleruallillu maani pisuussuttigut annertoruussuarmik kiinamut nunarsuarmiuqatitinnullu taakkua tunisarpagut taakkulu annertunerusumik nalitu norusunngorlugit I uumut imalun nunam allamut tuninaqarsinnaanissa tan ujartortuartussarap kisan avaqqussinaangilarput ullumikkut raajartassiisutigineqartu annertoruussuut kiinami niuutigineqarmata oqangilaulli allanik aattassarsiornikku allatuullu taakkua isernersaanut siunertaqartuartor taana paatsorneqanginnissaa kissaatigivarput taamaattorli siunissami pisuussutittan niuuteqarnitsigut pitsaasumik nunarsuumiuqatitsinnik piumasaqaatit annertuut aammalu kikkut ikingutigalutigit ilisimaaqissaaratsigit tassalu Danmarkimut Amerikkamullu aama niuuteqarnigut assiigitsu taakkua kipisiinarniarni kisianil annertusarneqarnissaanik oqaartuut tungavigivan. Her i København, der har jeg også fået nye gæster i studiet. Justitsminister Peter Hummelgaard og formand for de konservative, Mona Juul. Velkommen til jer. Lad mig starte med at spørge dig, Peter her Hummelgaard. I bakker jo op om grønlændernes ret til selv at bestemme, og de fleste grønlandske politikere siger jo, at målet er, at de skal være selvstændige. Betyder det så også, at Grønland skal leve uden tilskud fra Danmark? Jamen altså, jeg synes, det er en lidt mærkelig diskussion, også når man hører både Dansk Folkeparti og også nogle af de ting, vi har hørt fra de konservative. Vi har jo alle sammen i Folketinget for efterhånden en hel del år siden vedtaget en selvstyrelov, hvor det er, at der er fastlagt en fuldstændig klar procedure, som også utvetydigt siger, at fremtiden for Grønland bestemmes i Grønland og af grønlænderne. Jeg er selv af det synspunkt, at jeg tror, at vi alle sammen står stærkere i et stærkt og levedygtigt rigsfællesskab. Men hvis man også gerne vil have, at grønlænderne skal aktivt tilvælge det rigsfællesskab i fremtiden, også når de måtte stå på fuldstændig egne økonomiske ben, så er man jo også nødt til at sørge for, at det er med ligeværdighed og med respekt. Og der tror jeg ikke, at det er frugtbart, at man lyder som en anden koloniherre, eller at man siger, at de rent faktisk ikke har noget at skulle have sagt. Altså, fremtiden for Grønland skal bestemmes i Grønland og af grønlænderne. Og hvis de på et tidspunkt må ønske sig fuldstændigt selvstyre eller fuldstændig selvstændighed, så skal det være på det tidspunkt, hvor de mener, at de er parate til det. Så lad mig spørge dig, Mona Juul. Hvis man på Grønland har drømt og sunget og talt om selvstændighed siden 60'erne og 70'erne, hvem har så ansvaret for, at Grønland er i en position nu, hvor det økonomisk set er langt fra at kunne være uafhængigt i øjeblikket? Jamen, Grønland er en del af et rigsfællesskab. Vi er 3 lande, så hvis der er nogen, der vil pege på et ansvar, så er det jo rigsfællesskabet. Og der er ikke nogen tvivl om, at den situation, som vi står i nu i rigsfællesskabet, den er meget alvorlig. Jeg synes, det er utrolig vigtigt, at vi er ærlige omkring, hvad der er muligt i rigsfællesskabet. Hvad er det for et råderum, man har? Hvor er det, vi kan stille hinanden henne? Og der er det rigtigt, at der står vi lidt forskelligt, fordi at, jeg synes, det er meget vigtigt, at vi kæmper benhårdt for rigsfællesskabet. Jeg synes, det er hamrende afgørende. Efter masser af år med kultur og historie. Kan vi fra dansk side tillade os at stille krav til Grønland? Ja, ligesom Grønland kan tillade sig at stille krav til danskerne. Det er klart, fordi sådan er det et rigsfællesskab. Der skal vi netop give plads til hinanden, der skal vi netop være ligeværdige, og der skal vi sørge for, at man kan gøre det så godt for Grønland som overhovedet muligt. Jeg hører om de drømme, der er her. Jeg har selv været i Grønland masser af gange. Jeg har arbejdet for KNI, den kongelige grønlandske handel, været leverandør og kender en masse i Grønland, der er virkelig dygtig til at finde på at være kreativ og designe. For eksempel, der er masser af muligheder for udvikling i Grønland. Det er der slet ikke nogen tvivl om, og det er også det, jeg hører, at folk gerne vil. Det vil vi da hellere gerne være med til at bakke op omkring. Men en løsrivelse, det ser jeg det ikke for mig. Og jeg synes, det ser svært ud, også økonomisk. Og det synes jeg egentlig bare, man skal være helt ærlig og sige. Og det er egentlig bare det konservative Folkeparti har meldt. Lykke, du siger jo, det hele starter i Grønland. Men er du enig med Mona Juul i, at Danmark godt kan stille krav til Grønland? Ja, selvfølgelig kan vi det. Altså, jeg prøver at høre, jeg ser på det, man skal passe på med billeder, ikke? Men på en eller anden måde er det jo et ægteskab. Så vil der nogen i Grønland, der mener, det er et tvangsægteskab, altså, men det er et ægteskab. Vi har haft det i mange år. Og der skal vi selvfølgelig have en ligeværdighed, og vi skal da ikke parter
kunne tale om vores ambitioner, og det kan selvfølgelig ikke nytte noget, at vi har en relation, hvor den ene part siger, jeg vil skilles, og den anden siger, det mener jeg ingenting om, altså det, I don't care, altså do as you please. Så jeg synes også, vi skal sværge vores kærlighed, og helt ærligt, jeg er i den grad elsker Grønland, kæmpe potentiale. Det er derfor, jeg laver en parallel til Færøerne, som jo har undergået en forvandling i min levetid. Og det skal vi da bistå Grønland med. Det er først og fremmest et ansvar i Nuuk at få truffet nogle politiske beslutninger, der gør, at man kan udleve det potentiale, man har. Men når vi gik ind og medfinansierede for eksempel lufthavnen, så er det jo fordi, at det er en infrastruktur, som kan være et springbræt til, at Grønland kan komme op og stå på egen ben. Så har jeg jo det ønske, at selvom man når dertil, hvor Grønland altså økonomisk kan klare sig selv, at så vil der til den tid være et ønske om, at vi fortsat har et skæbnesfællesskab. Og det er jo blandt andet, og så skal jeg slutte, fordi den sidste uges tid har jo vist, at magtens tomrum findes ikke. Altså selvstændighed i sin absolute form. Danmark er jo heller ikke absolut selvstændig. Selvstændighed i den moderne verden er jo retten til at bestemme, hvem man skal være afhængig af. Og der håber og tror jeg da, at man i Grønland hellere vil have en relation til Danmark, end at sejle under hvidt flag med risiko for, at man altså bliver en kastebold i et stormagtsspil. Ja, og det stormagtsspil, det vender vi tilbage til lige om lidt. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, Akeluk Lynge. Du stod inde på Christiansborg Slotsplads med din guitar i 70'erne og sang, at du krævede selvstændighed. Nu har du jo så været politiker i mange år. Har de grønlandske politikere foretaget sig nok for at opnå den økonomi, opbygge de institutioner, der overhovedet skal til? Nå, men altså, vi overtog fra staten forskellige områder, hvor for eksempel infrastrukturen var ikke veludviklet. Der var ingen landingsbaner nogen steder, og vi måtte selv investere i vores egen udvikling. Så jeg vil også sige til de unge her i dag, at det samfund, vi har skabt, det er os selv, der har skabt den. Det er vores forældre, det er vores bedsteforældre. Det er ikke danskerne, og vi skal ikke beskylde andre for noget. Det er os selv. Det er derfor, vi står her. Og det er nødvendigt at sige, også ganske rigtigt sagt af den, der sagde noget lige før. Det er, der er ingen uafhængige lande i hele verden. Vores afhængighed af Danmark skal løses ved, at vi bliver ligestillede lande inden for den danske kongerige. Og nu må derfor bliver vi anerkendt som hver sit land, Færøerne, Grønland og Danmark. Ja. Og så på den måde må vi have hver af vores regeringer, og der må være et fælles råd af anden slags, der styrer, eller der mødes en gang imellem. Jeg tror, at det der ligeværdighed, som vi er til at drømme om, jeg vil gerne stå foran Christiansborg igen. Ligeværdighed. Du har nye sange på repertoiret med andre ord. Det glæder vi os til at høre. Hele Broberg. Jeg hører både Akeluk Lynge her og også den danske udenrigsminister sige, at selvstændighed, altså den absolute selvstændighed findes ikke. At man skal have nogle partnerskaber, man skal have et eller andet tilhørsforhold. Det ved jeg, at du ikke er enig i. Du mener stadigvæk, at selvstændighed, fuldstændig, absolut selvstændighed for Grønland, det er realistisk, og det er også opnåeligt. Nå, der er ikke nogen mission, der er ikke nogen. Der er ikke nogen, der er så nu er på ugen af min bigger så pengene der er ret en session bigger på tigerne ramne gode så under 53 simi. Uafut bigger der så gik godt så der ret ingen i andre ringet. Nemmen der nu en sidste på. Når du er på bisani i sødt, altså du er som mercenær. Giver nu rejse ringe ikke godt, der er du så mercenær ikke godt. Der var så godt der nu nok på bisæt Namik. Tamam mercenær så på ugen nu nok på. Kangusutigin nagu. Tamam nemmen i livnis at kartonar til så. Det spasio minatida hvad der er noget sødt. Danske orosung middag, Amerika med orosung middag. Kan der de orosut tununa. Det nemmen i livin nu til. Hans Engel, politisk kommentator og tidligere forsvarsminister. Du har jo været hård i mulen i den her debat og sagt, det er spild af tid at tale om grønlandsk selvstændighed. Hvorfor?
Det er i forhold til Danmark. Det er især i forhold til USA og den globale situation. Altså jeg synes, det er jo en debat, der foregår i forskellige rum. Det ene, det er Grønland. Det er forholdet mellem Grønland og Danmark. Det er Danmark, det foregår, og det er i USA. Og jeg mener ikke, det har meget realisme for sig at forestille sig et Grønland, der bliver selvstændigt i forhold til Danmark, men som ikke vil træffe beslutninger om, hvorvidt man er, om man så må sige, ikke amerikanere, men er en del af det vestlige forsvarssamarbejde, går ind i forhold til USA. Og det er, hvis man skal sige det meget hårdt, det tror jeg ikke nogen regering vil sige så direkte, men jeg tror, det er umuligt at forestille sig, at amerikanerne vil acceptere, at Grønland er et område, om man så må sige, der sådan ligger og er lidt uden for det hele. Altså man vil ikke acceptere en situation, slet ikke nu, hvor isen smelter, hvor man kan bruge området meget mere operativt, hvor vi ser russere og kinesere være meget mere aktive. Der tror jeg ikke, at man fra amerikansk side overhovedet vil drømme om at acceptere, at Grønland ikke har en fast status og forankring i et samarbejde, der sikrer hele det nordamerikanske område. Det du simpelthen siger, det er, at man vil ikke af sikkerhedsmæssige årsager få lov til at være alene hjemme i så meget som 10 minutter. Nej, altså man kan sige, Trump er den, han siger det brutalt, han siger det hårdt, og vi ved dybest set jo ikke, hvad det er, han egentlig mener, og hvilke skridt han er klar til at tage. Men han siger jo det, som dybest set har været amerikansk politik i mange, mange år, nemlig at så længe, hvor man så må sige, Grønland var en del af et rigsfællesskab, der var politisk stabilitet, og så var der øvrigt is, som gjorde mange af områderne ufarbare osv., der var det en anden situation. Det er ikke længere det samme lavspændingsområde, og derfor er troen på, at Grønland ligesom kan ligge midt imellem det hele, den eksisterer ikke. Altså vi fejlvurderer USA, uanset hvilken regering der er, hvis vi tror, at amerikanerne vil acceptere et Grønland, som står uden for en fast alliance. Tak skal du have for det. Troels Lund Poulsen, som forsvarsminister, din forgænger sidder der og siger, at det her det er så vigtigt sikkerhedsmæssigt, men skyldes den her situation ikke også, at vi fra Danmarks side simpelthen ikke har opbygget en overvågning og en beskyttelse af Grønland, som vi overhovedet kan se amerikanerne i øjnene og sige, at vi har styr på situationen? Jo. Det skyldes det blandt andet, og det er jo ikke kun amerikanerne. Vi har jo også været ved at se vores venner i Grønland i øjnene i forhold til nogle af de løfter, vi har givet. Jeg stod og talte med Hans nu, han er jo ikke lige min forgænger, altså det er jo lidt tilbage i årene, at Hans er forsvarsminister. Næsten, altså selvom han ser ung ud, så er det alligevel lidt tilbage. Men det vi stod og diskuterede, det var, at det faktisk var under Hans Engel, at man træffede beslutning om de her Thetis-skib, der nu sejler. De ender med at være 40 år gamle, inden de bliver udskiftet. Det er jo et eksempel på, at der har vi jo ikke været gode nok til at få givet hele rigsfællesskabet nogle bedre kapaciteter. Og det må man jo sige, det er jo en mangel på prioritering af skiftende regeringer gennem de sidste mange år. Aki-Matilda Høegh, må man ikke også bare erkende, at Grønland er så strategisk vigtig, geografisk beliggende, at man ikke kan melde sig ud af verdenssamfundet? Grønland spiller en kæmpe rolle for verdensfreden, og derfor så bliver man måske også nødt til at makke ret, når USA, vores største og vigtigste allierede, beder os om noget. Nå, så er det lidt dramatisk. Det som ilanik allan ajorami soorlu tusarnaartoqarnerluun ajortor numingaani tusaarpaatsanguа pilipropeeri oqartoq ila ataasinguamilluunniit nunarput kisimiitsinniangikkiput kisiani uagut nunaqqatigut nammineq uagut oqartussaalluta naalagaalluta aaqqissorniarparput politikkimik aama isumaqatigissutissagut nunanik allanik maannakkut Danmarkikkoortarput Danmarkip aama avaqqutaqaatigut peqataatinna ajorluta nunarput pillu aaliangiiniaraagamik aama naalagaaffimmi soorl illersornissarpu pillu ima kangunartigaaq allaattaakkua umiarsuit paasileriallarpagu isumaqarnikuulluta illersorsinnaagaatigu kiorpassuit saassunneqassagaluarta ааllаасиннаангиттуллуунниит иллерсуисиннаангиттуллуунниит ajorpo isumaqarpuga aama imminut qaffassimаарneruйоруйссуусоq isumaqarussi Danmarkki tassaasoq USA-mut ungasillitittisoq ila Danmarkki tunniutiinnarnikoq tuskinut kingullermi sooq massakkut isumaqarpisi ilissi pisuullusi den USA massakkut qisuariaateqanngittoq naamik. Troels Lund Poulsen, vi hører jo her, at Aki-Matilda Høegh siger, jamen vi har da ikke tænkt os at være alene i verden, og Hans Engel, vi hører jo også her, at Grønland kan måske selv indgå de forsvarsmæssige, sikkerhedsmæssige aftaler, der skal til. Så kan Grønland vel også sagtens være selvstændigt og med til at sikre verdensfreden på samme tid?
Det er rigtigt, men altså, hvis man nu ligesom prøver at kigge lidt frem, så er situationen den, at hvis man i Grønland beslutter sig for at aktivere den paragraf 21, der er i selvstyreloven, så betyder det jo, at der skal føres forhandlinger mellem den danske og grønlandske regering. Der skal altså laves en eller anden form for aftale, og det kan jeg godt forestille mig vil være noget, der kommer til at tage en del år. Den aftale skal så vedtages i Grønland, den skal til folkeafstemning i Grønland, og den skal så i Danmark vedtages i Folketinget. Og her taler vi med længere forløb. Det betyder jo så, at hvis det hele vedtages, så vil Grønland træde ud af det hele, og så vil Grønland jo selv bestemme. Og det er der min pointe er, at selvfølgelig vil Grønland så i teorien være et selvstændigt land, der kan bestemme over hvilket allianceforhold man vil. Men altså hvis vi tager for eksempel det udkast, der på nuværende tidspunkt ligger til en grønlandsk grundlov, så lægger man sig jo ikke fast på, hvor er det egentlig, man placerer sig i det globale billede. Altså jeg kan jo sagtens høre mange grønlandske politikere, også min gamle ven Akaluk Lønge, som jo er blevet nu, om man så må sige, jeg havde aldrig troet, at Akaluk han skulle blive en varm forsvarer for rigsfællesskabet, men det er han vel et eller andet sted. Men altså sagen er den, det er jo realismen, der er ved at indfinde så mange steder, at man kan ikke pludselig melde sig ud, og det vil amerikanerne heller ikke acceptere. Det er det, jeg synes, man ligesom må sige, at der må man altså være realistisk, også hvis man laver en ny grønlandsk grundlov. Troels Poulsen. Jeg synes også, det er vigtigt at påpege, at der er jo også allerede i dag et samarbejde med amerikanerne, både i forhold til 1951-aftalen, men for den til skyld også den aftale, der fulgte op på den i 2004 mellem Per Stig Møller og Colin Powell, som jo netop også giver USA en mulighed for en konsultation både med Danmark og Grønland, og have en endnu større militær tilstedeværelse i omkring Arktis. Og det, som jeg også tror, vi bliver nødt til at forholde os til, som har forandret sig meget over bare de seneste par år, er jo, at hvor Arktis gik fra at være et område, som vi ønskede skulle være lavspænding, og hvor russerne taler om, at det er vigtigt, det er lavspænding. Mens russerne har talt om det, har de jo ikke lavet andet, når at forberede sig på at opruste yderligere Arktis. Og derfor ser vi nu, at den sikkerhedspolitiske situation har forandret sig markant. Det bliver vi jo også nødt til at tage bestik af i forhold til rigsfællesskabet. Både i forhold til de investeringer, vi står overfor, men jo ikke mindst også i forhold til, hvordan vi kan få et tættere samarbejde med amerikanerne. Jeg tror ikke, at det her det er enten eller, det er både og. Jens Frederik Nielsen, partiformand for Demokraterne, velkommen også til dig. Vi hører her, at stormagterne vil aldrig acceptere, at Grønland blot er selvstændig, fordi så vil de komme ind og simpelthen snuppe jer, eller øve deres indflydelse, gøre deres indflydelse gældende. Hvor står du i den debat? Tusigisisarfinningaanniit taanskiningaanniit ajornartamam taakkartorniarsarineqarp uan pineqap kalaat alloriarusuttun naarigaafinngoriartornissam alloriarpun ukiorparpassui ingerlanikuuppun taamaam uggorivara oqallinneq uaniittor piviusorsiorpa uaniittussaasoorn piumappan qanorla alloriarusuppan kalaat naarigaafinngorumаарpa uagun taan aaliangiassarput taannasuliaaallartikkumaarparpu. Musbede, du har jo hørt den her skepsis formuleret så mange gange før for Danmark, så der er sikkert ikke noget, der kommer bag på dig. Men kan du sige noget, kan du gøre noget, som i virkeligheden både gør dit eget land og folk i Danmark tryggere og roligere ved situationen? Isumakappunga. Kadaalqanu iqqarsarsinnaasseqarnerput aama iqqarsaatigineqartariaqarp. Aatarnigamuqarpun kadaallit avalassaangisaanarnikuuput maannunamna yuaqarnerminni sikuamut. Sillimanissartik ilisimaqqeqqissaarluu maan inuujuaanarnikuup. Taamaamanun inuuja kadaall maani tuusuli. Inuujaat allat aasaqqittartut. Maani tuut oqartariaqarpungaama nunanu killernut ilaanerput partisiulittaasuisa ataatimorluta oqaloqatigiitarnerput ulluni ukunani aallaavigalugu ersarissorjuruissormu qariartuutigaa namminiilerutta aam tassaniissuugut ullumikkut aqagu aam aqaguagu taakua ilagiatsiit aama piviusorsiortugu usoorunami Amerikka avannarliunu navittaaniippugut Amerikkarmiut illersornissart pillu atnornoriukkunnin mornua doktrinnim toqqammaveqartumik nunarqitiusorjuruissuart aam isigivaat taamaamat oqaluttuarisaaneq ilisimawapaamuagut oqaluttuuneqarniarsaqisaqattaanerpununa tanskiningaanniit aam naamatsiffigisaripput aam nammine eqqarsarsinnaassaqarpugut aam ilisimaqqissaarparput suut
periarfis alluriarfissal suliassarinerlugit массак исуматусаарниссарпут налунгилар тамаавит писариақарлуиннартиссаартуусо аллата ёрнақаан оқаллиннернима иттуни танскит унгасиллиситсисарпут Dansk Folkeparti miittut aataagin oqaasеқарнера ааллаавигалугит хансингиликкут иттут исуммерсортут илинниартинниарлуталусоо сунамианериссанериппут налунгиларпа аммааннунами суна аллуриарфиссаринерлугу maaниникуут нунами уумасиннаалта укиорпассуарни таанаттунгавиатсу Jens Frederik og Pelle, I nikkede begge to, da I hørte formanden for den grønlandske regering. Så nu er I trygge, og I er slet ikke bekymrede? Tässä mua isumarpung aallaavittuk paasineqartariaqart unaaso uau inuiaakataallit uau aaliangissuarpsiunissam susoqassaners. Oqallinnermaannak tusaavarput naalaagaafimmingaanni aniniarpata naalaagaafsorlum taappudassappat. Uau namminiussuseqarsinnaanerp anguniarsarivarput nammineq isumaqatiissusiorsinnaanerit nammineq ineriartornissarput aqqutissiussinnissaa sukataarutigivarput. Taan uau sutiarissuarp soorunam suleqatigin pittaaso atorfissaartittuannartussaavarp arlaatigun kisia nammin illutsin naalaagaasinnaanisarput taan anguniarparput taamaalillu taam isumaqatiissusiorsinnaaneri inuiaqatiil ineriartornissaat pittaasum nammineq alloriartinnissaan sukataarutiqarnerp ingerlassinnaavor taannaan paasineqartariaqartor nagaasaarneqaannaavippugun akissuvor illersornissar nalunartuuvor ulorianartuuvor uа qularingitara ullumikkut nammineerluta isumaqatiiniarner ingerlattuugutsigin Danmarkem tarsiisinnaas amerlaqaan nunarsuarm ikiuerusut taamaam taan naligiittumik naalegaafeqatiginnissar ingerlanneqartariaqartor ullumikkut naalegaafeqatiginnis ingerlasor taan qanganitserpor allangortariaqarpor nutartertariaqarpor takuarpum taanskiqannikeriartigisinnaanes præsidentingortus USA oqariartum nunarpsoqutigalug. Kort kommentar for dig, Pelle. Allatukannegaartaarusuppaa qallunaanukua atsainsortakutitaat атаққинниннатиккалааллинут атсаин таава ассерсуутимарлу таасиннаасуут игаликуми исумақатигиссут раатариму тунгасоқ атсиорнеартоқ таавалу аама итиллими исумақатигиссоқ сут пинеқартиллута ууппеқатаасиссасугут атаасингуамиллун таанерингил калааллит пеқатаасимасут уани таанскит наалаккерсуисуинит тупиннаққа таански сунгуйуссассаат акуннэрмивиуттуунерат тамаага киллеқалерниалерпо уагут намминеқ сапингилагут илиусеқарсиннаагут исуммақатигинниарнерни имаассиннаавоқ таанскит акерни иллуатунгаанниттуссаасу иссиавимми имату паисааартиллу имаассинаа уу киорусунгиккаатигут исуммақатигинниарнеру тугаатигут намминеқ аннаасақассагами таамаамануна паасисариақалераат калааллит сиунissarti пиллуу эққартуигаангата калааллит таанна аалиангерумаараат оқарлуартаарути Danmarkimi ааммуа писаақартингилакка. Jeg har været her i Grønland i snart 2 uger, og jeg vil bare sige, alle grønlændere, jeg har talt med, har nærmest samme historie at fortælle, når de skal berette om deres møde med Danmark og danskerne. Det er meget tydeligt, at vi danskere ikke ved særlig meget om vores brødre og søstre her i Grønland. Og det er meget tydeligt også, at der er nogle ekstreme fordomme, som grønlandske unge møder, når de for eksempel skal på efterskole i Danmark. Jeg har været virkelig chokeret over, hvor uvidende folk har været. De kan finde på at spørge, om vi bor i iglor. Har I overhovedet internet? Om mine forældre var alkoholikere, og min familie var alkoholikere. Om vi havde pingviner som kæledyr, om vi rider på isbjørn. Der var engang en ven, der sagde til mig, skal vi ikke ud og have nogle grønlandske rundstykker? Som så betyder, om vi ikke skal ud og have nogle øl. Vi er ligesom i det her rigsfællesskab med Danmark, men de ved jo ikke engang, hvilket land det er, de har koloniseret. Pernille Benjaminsen, du har også hørt de her lidt dumsmarte bemærkninger, som jeg kan huske, dronning Margrethe kaldte dem. Hvordan har du oplevet det? Jamen, jeg har jo også selv været efterskoleelev for snart 30 år siden, og det er præcis de samme fordomme, der var dengang og som er nu. Og jeg har også senere været studerende i Danmark og har mødt de samme fordomme igen.
bare hos den voksne befolkning. Så det er ikke noget nyt for os, og det er de samme fortællinger, der går igen. Og jeg ved, at du synes, at de danske politikere faktisk har et medansvar for de her fordomme, der trives om grønlændere, og det får dig til at stille et spørgsmål til Mona Juul. Ja, altså... vi er jo vant til, at der bliver talt dårligt om os, og det sker jo over det hele, og også i den politiske verden. Og det har været særligt tydeligt i den her debat om Grønland, hvordan der har været sådan en nedladende retorik om Grønland, og vi møder det jo ikke kun i tv, men vi møder det jo også på kommentarspor. Så derfor kunne jeg godt tænke mig at høre, om der fra politisk side er at man er bevidst om, hvad det er for en indflydelse, man har, når man bruger den retorik, fordi den kan have en afsmittende effekt i befolkningen. Og den er også med til at sætte barren for, hvad der er acceptabel adfærd i samfundet. Og så kunne jeg også godt tænke mig at høre, om man vil arbejde på, at man bliver mere bevidst om det politisk, og at man vil være forløber for at ændre den her negative cyklus. Ja, Mona Juul, det politiske ansvar her, jeg tror, vi er rigtig mange danskere der. Jeg har i hvert fald også prøvet at rense mig selv i forhold til, hvordan jeg har talt om Grønland, og hvordan jeg har set på det igennem tiderne. Hvad er det politiske ansvar her? Jamen, der er et stort politisk ansvar for, at vi ikke har haft den udveksling og den dialog med hinanden, som der er behov for. Det var også derfor, vi i 22 lavede et ret stort udspil, blandt andet, hvor vi fik rådgivning af Aaja Chemnitz, der også sidder her i dag, for at sige, hvordan er det, vi styrker relationen mellem Grønland og Danmark. Og der er nogle af de her ting, som der bliver talt om nu her, hvordan taler vi til hinanden, og hvordan er vi respektfulde og på niveau med hinanden. Det er også en del af det, og jeg tror, det er rigtig skidt, at vi orienterer os mod alle mulige andre lande, men vi orienterer os ikke mod hinanden mange gange, eller i hvert fald kun den ene vej. Og man kan sige, der er jo meget historieløshed også, det må man bare sige, fordi vi har jo 300 år historie sammen. Og jeg vil i hvert fald bare ønske, at der var flere danskere, der kom til Grønland. Jeg kan sige, at den der vejrtrækning, man laver, når man kommer ud af flyet, er jo helt fantastisk. Og det er bare en lille bitte ting. Jeg synes også, det er politisk ansvar, og jeg synes, vi skal se at komme i gang med det. Og apropos historie, så skal vi faktisk til et kapitel, der har påvirket rigtig mange grønlændere, og som er kommet frem i lyset i de seneste år. Fra 1966 til 1975, der fik 4.500 piger og kvinder sat spiral op af danske læger, altså 4.500 grønlandske piger og kvinder, fik sat spiral op af danske læger uden samtykke, fordi de danske myndigheder, de simpelthen ønskede, at der skulle fødes færre grønlandske børn. Sidste år, der stævnede 143 af kvinderne den danske stat for brud på deres menneskerettigheder. Henriette Bertelsen er en af dem. Mit navn er Henriette Bertelsen. Jeg er 66 år, og jeg var kun 13 år, da jeg fik sat min første spiral op. Vi var vant til, at vi skulle gøre, hvad der blev sagt af de danske læger. Jeg ved, at min mor ikke har været informeret om det. Der var ingen samtykke. Jeg var jo kun 13 år, et barn, og fik sat spiral op. Kæmpe stor spiral i min lille bitte livmor. Siden jeg blev født, er jeg blevet forskelsbehandlet. Danskere var mere værd end grønlændere. Det fortalte min mor, at lægen opførte sig sådan. Jeg er med i den gruppe, der sagsøger den danske stat. For mit vedkommende betyder det ikke så meget med de penge. Men jeg synes, at det er så vigtigt, at jeg bliver anerkendt. At staten Danmark anerkender, hvad de har gjort, hvad de har lavet. Og det er forkert, det der er sket. Ja, Henriette Bertelsen, det er jo en barsk historie, du fortæller i indslaget her. Men nu står du over for en gruppe danske politikere. Hvad vil du gerne sige til dem? Jeg vil meget gerne spørge dem om, hvornår de har tænkt sig at stå til ansvar for det, de har gjort over for mig. Og det der over 4.000 kvinder i forhold til spiralen. Hvad vil du gerne have af dem? Hvad vil du gerne høre dem sige her i dag?
at vi har sagsøgt staten, at der sker noget, fordi mange af de der kvinder, det er ældre kvinder, at vi ikke skal vente alt for lang tid, før der sker noget. Det er respektløst, og vi er behandlet allerede respektløst, og jeg vil gerne, at det bliver anerkendt, og jeg bliver respekteret, og jeg håber, at I hører os. Og hvad med et undskyld? Det vil jeg også gerne have fra statsministeren. Ved du hvad, jeg kan prøve, nu er statsministeren her jo ikke i dag, men jeg kan jo prøve at gå til vores udenrigsminister. Lars Løkke Rasmussen. Man satte spiraler op i børn, uden samtykke i øvrigt. Altså, er det ikke en åbenlys, uanstændig handling, der kræver en undskyldning? Jo, man kan godt sige, at det er uundskyldeligt. Altså, men hvis nu man gerne, hvis han gerne vil have et undskyld. Ja, men det er jo uundskyldeligt. Altså, der findes jo ikke nogen undskyldning, der kan ophæve det forhold, at man jo ikke i forhold til nogle mennesker kan lave et indgreb på dem uden samtykke. Men vil du sige undskyld? Nu vil jeg bare lige også sige, altså, at det er jo ikke alle, altså, og nu kommer jeg helt galt afsted, men det kan jo ikke nytte noget, vi ikke får nuancerne med. I får sagt her, at alle grønlandske kvinder og piger, der får sat en spiral op, det er uden samtykke. Det er der altså ikke belæg for at sige. Det rokker ikke ved, at der er nogle kvinder, nogle piger, der har fået sat en spiral op uden samtykke. Det er uundskyldeligt. Det er der sat en historisk udredning i gang for at afdække. Jeg kan ikke lave om på historien, den er også fra før min tid. Men det er jo en skamplet på os. Der kører også et juridisk spor. Det kan jeg ikke sidde og håndtere her i en tv-udsendelse. Nej, men kunne man starte med at sige undskyld for det, du kalder en åbenlys skamplet? Jamen altså, når jeg siger, det er uundskyldeligt, så er det jo næsten stærkere. Altså, fordi der findes jo ikke det ord, der kan få det her til at gå væk. Nej, men hvis Henriette faktisk godt kunne tænke sig en undskyldning, hvorfor kan hun så ikke få den? Jamen, jeg er jo ikke i en position, altså jeg er jo ikke i en position, hvor jeg kan sige undskyld. Vi har sat en historisk udredning i gang for at blive klogere på, hvad er både op og ned i det her, hvem træffer hvilke beslutninger. Det vil jo være alt andet lige det rigtige at vente på at få den, indtil at man siger, vi er nødt til at sige undskyld af den og den grund. Der er også hele spørgsmål omkring erstatninger. Og jeg er med på, at det ville være rart også for vores relation, hvis jeg her i dag ligesom kunne springe alle kapitler over her, og så bare sidde og sige undskyld, eller sige, at jeg er parat til at betale en erstatning. Det ligger uden for min portefølje. Beklager meget. Okay, det kan jeg ikke sige her i dag. Jeg kommer til dig om et øjeblik, Mona Juhl. Jeg prøver lige dig, justitsminister Peter Hummelgaard. Noget, der er en åbenlys skamplet. Man har sat spiraler op i børn. Hvorfor falder der ikke bare en undskyldning? Altså, hvis man har oplevet det her overgreb, er det rimeligt, at man skal gå og vente i 3 år på, at den ansvarlige stat siger, vi skal lige tænke over sagerne, og vi skal lige undersøge? Altså, for det første, altså, jeg synes jo, alt det, jeg har hørt, og de vidnesbyrd, og hvad jeg selv har kunne læse mig til, det er jo på alle tænkelige måder dybt ulykkeligt, hvis man har fået sat en spiral op uden samtykke. Ligesom der er mange andre, også af vores fælles historie, som er dybt ulykkelige, som også er mørke kapitler. Der er også lyse kapitler. Det tror jeg også er vigtigt at have med. Jeg synes, nogle af dem var fremme her tidligere i aften om den måde, at Grønland og det grønlandske folk, som et af de eneste oprindelige folk i hele verden, nu har en egen selvstændig nation, så meget folk, eget sprog. Men det ændrer ikke ved, at der også har været mørke kapitler i vores fælles historie. Og det er af den årsag på det her også, at vi har valgt at sætte en historisk udredning i gang. Og det mest rigtige, som udenrigsministeren jo også siger, det er jo selvfølgelig at vente på, hvad er det, den udredning så rent faktisk også siger. Mona Juhl, det er åbenlyst afsindige i at sætte spiraler op i børn. Skulle man ikke bare kunne undskylde det straight away, uden at vi behøver en større redegørelse først? Jo, det synes jeg, man skal. Altså, du har undskyld. Du er medlem af Folketinget. Du ikke sige undskyld på... Jamen, det har jeg allerede sagt andre steder i pressen, at det synes jeg, vi skal. Fordi det er en kæmpe skamplet. Der var desværre nogle år i dansk sundhedsvæsen, hvor vi lavede nogle vilde ting. Altså, og det her, det er en af dem. Altså, det må have været ekstremt smertefuldt, både fysisk og mentalt. Det er jeg bare så sige, altså som kvinde, vi ved jo alle sammen det her med at skulle smide stængerne op i de her bøjler, det er bare helt forfærdeligt i sig selv. Det er et overgreb, du har været ude for, og det må jeg bare sige, det tager vi jo alle sammen dyb afstand fra. Men jeg synes også, det er rigtig klogt, at der er sat en analyse i gang. Og så må man sige, om det er det ene eller det andet antal kvinder, børn, der har oplevet det her. For hver enkelt af jer må det her have været forfærdeligt, skrækkeligt.
Og det skal vi stå til ansvar for i Danmark naturligvis. Og det tror jeg også, at vi kommer til. Henriette, jeg prøvede at få klemt ordet undskyld ud af nogen. Det lykkedes mig faktisk ikke. Men hvad synes du om det faktisk? Sagde du undskyld? Ja, det gør jeg da i allerhøjeste grad. Men altså, det er det samme, som jeg... Den opførsel har jeg oplevet så tit, og så meget fra den danske side, og det fortsætter. Og det er fornedrende. Du føler ikke, at man påtager sig et reelt ansvar? Nej. Altså, jeg har oplevet nogle smerter, familier har oplevet smerter, kvinder har ikke kunne få børn, og der er ingen, og så snakker man uden om politikersnak. Det er ikke det, jeg har brug for nu. Og mange af de kvinder har ikke brug for det der nu. I må tage ansvar nu. Agi Mathilde Høegh, jeg kan godt lige tænke mig at høre dig. Hvad gør det for Grønland og grønlændernes forhold til Danmark, når man ser sådan noget som det her udspil? Så at jeg ikke kan få regeringen til på den danske statsvegne at sige undskyld for det her. Tässä me inunnut atasiakkaanut tinderarniarsarilerami tavago inuam atasiakkaat anniarnikut soorunami qaamassavagut kisianni uanikkami puiorneqarunartoq naalagaaffiup toqqarpaa inuit kalaallit amerlisarneqassangimata meeqqat allaat amma taamannak naartunaversaasarneqassasut naak meeqqanut atoqqusaangikkaluartoq taanna utoqqatsissutigiниarpisiuk tusarusuppara. Lars Løkke Rasmussen, den skal du have lov til at svare på. Jamen, det viser jo kompleksiteten i det her. Altså, det er jo klart, at de individuelle overgreb på de her grønlandske kvinder, det er, jeg bruger ordet uundskyldeligt, og så kan man godt prøve at sige undskyld, og der kan også blive spørgsmål om erstatninger, og jeg tror, at vi vender tilbage til det. Så er der det der langt bredere spørgsmål, der handler om i virkeligheden at prøve at kontrollere befolkningstal. Det er jo derfor, vi har brug for en historisk udredning, for at blive klogere på det. Og den har vi sat i gang efter aftalen med Grønland, og den er vi nødt til at vente på, for at forstå de mekanismer, det rationale, hvad fik folk til at træffe de beslutninger, man træffede dengang. Vi kan ikke lave historien om, men vi skal lære af den, og det vi vel først og fremmest skal lære, det er, at det skal motiveres til at have et meget mere ligeværdigt forhold i fremtiden. Men vi skal vel også prøve at sætte det plaster på de sår, vi har udrettet på, så godt og grundigt som overhovedet muligt. Det skal vi, og det er præcis derfor, vi er i gang med at lave en historisk udredning. Det er også derfor, der kører en retssag. Og jeg kan ikke sidde her i en tv-udsendelse en søndag og sige, hvordan den danske stat skal køre den retssag færdig. Den er i proces. Der skal afleveres en replik fra dansk side. Justitsministeren ved meget mere om det. Det er ikke så længe. Men den sidder vi altså ikke at skrive i en tv-udsendelse. Undskylder mange gange for det også. Musbede, jeg kan simpelthen mærke, at uanset hvad man spørger jer om her i Grønland, altså andre politiske temaer, så ligger lige præcis sådan en sag som spiralsagen, som sådan et grundlag for det svigt og de overgreb, I synes, man også rent politisk fra dansk side har foretaget. Altså, når du nu hører de danske politikere her til aften, hvad er så dit svar? Danski taanimmaq eqqarsaatiingaarna ajorpaat namminneq misiginikuunginnamikku timikkut kinguaariini arlalinni taana nalaasimasat nuanningitsut aamat akuersaarneqarsinnaangitsut arlalli taamaamallu oqaloqatigiineq tassangaani naligiikunnaareertarpu illuatungaani naamatsinnermu qaraangatta akissutit ilai takkuttartassaaput quyaniaritsi uut nunasiaatiliugu pitsaasut oqaluttuarisaan taamatu ingerlajuaanarnikuu tamakkuukua naamatsiffigineqartut imaangitsoq qallunaanut allanullu naamatsinna kisiat pissuseq ileqqorlu naamatsiffigineqart nammineerusukkatta aama namminiussuseqaratta aama nalaasimasagut soorunami oqaluttuarisinnaasariaqarpagut aamalu eqqartorlu spiraalilersuusimane niviarsiaqqat inuusuttuaranguit piffissapsivigittuaq iluani 56% taamatut spiraalilerneqarsimagunik taava siunertalimmik suliaa qallunaa taama amerlatigisut niviarsissat
пиффиссам тассан таамаалиорнеқарникуунгилла аама арнат сиунертақарлуни илиусаавоқ таамаамаллу мааннунами соорунами таама амерлатигис уллумик инооқатигиатсигит qammuun misiginneqatigiwagут аама наапертуиллуартумик пинеқарниссаат наак пинеқарсиманерат наапертуиллуартулиорфигинеқарсинаангиккалуартоқ кингумут тааматут илиусерисим неқарсимас акуерсаарнеқарсинаангиммата илиусеқартоқартариақарт инуяат атаатиморуссақартиаама аллориарусуннерат инуяат аама налиттут пинеқарлутик аллориарусуннерат уллуфиортани матумасиорна qularaa imat oqallissimassaгаluartugut eqqarsalersitsiuq annertoruissuarmik ilumu naligiineq ujartorneqarsimappat kalaallim naligiineq nalitut inunna allani pineqarnissartik ujartuariuarmassuk nalitu inoqatigu alpisaqatsigit oqallin ima ittorluuniit pisimanavianngikkaluarunarpoq ullufiortan matumasiorna pisut imat aallarsimangitsuupata nammineerluni massakkut oqallitipallаттариақалернэрма ааллартинне питсаасортақарсинаавоқ кисианнили эққаамасариақартассаавоқ иммино қивиартусса тассаамата танскит оқалуттуарисаанермилу уллуманнатикиллуи илиусерисманатик сатик эққарсаатигалу Ben Chirac Ottesen, du er næstformand i Atassut, det er det, der lidt svarer til Venstre i Danmark. Og du er faktisk en af de få, som ønsker fortsat at være i rigsfællesskabet. Når du nu hører den her debat, har du så overhovedet håb om, at det her forhold, som er belastet mellem Grønland og Danmark, at det kan genoprettes? Det som siussot oqaatigisariaqarpara oqaluttuarisaan kingunqiviaqtariaqarparput. Uani pisok kalaallin inuiannik ikilisaanertut uisoorunamia tungitsinningaan oqariartiitigisinnaarput siatassa piffissam kigillormi sulia tassigiingitsit eqqarsaatialiit maanak ingerlanneqartut ilasoormeeqanarsaarinnittarnerm tungasaam pineqarput ila qallunaa naariaaffiata taamatut kalaallinut pissisilersuuteqarnera akiversaariminaatoruussuuq иллуатунгаанилу аама перерусуннарлини илумоорпоқ соо калаалеқ иннут қаллунаат иннуттаасусилик туллерту иниссиннеқассера ила қаллунаат наалагааффиан таан оқариартиитигисариақарпарпу таамаамат писсут пириус таамаат исигалигит исимақарпунга оқаллиннерит саккортуам тассан писут кисиатасса нунарпут соорунами сиунисунгасиннерусеққарсаатигалугу naalegaafinngornissamit piimasaqarpoq tassa taanaqut atertariaqarpoq amsiunisungasinneruseqqarsaatigalu. Så bliver jeg simpelthen nødt til at spørge dig, du er jo helt grundlæggende tilhænger af rigsfællesskabet. Hvad er det så, når du siger det her, hvad er det så, der får dig til at tro på rigsfællesskabet i fremtiden? Siunisungasinnerusisigisariaqarparput. Kisasoorunami ullumik pissitsit eqqarsaatigalit nunarsuatsinna immattisimanartiminiiguut. maanak uussaa nunatsinnu toqariarterpoq illuatungaanil uiitsinnu tamiluaqutaavoq nunatsinni siunisungasinneruseqqarsaatigalugu ullumikkit avam niveqateqarnissatsin ammareerpuu kisianni qallunaa nunaat uissaami taampineqarmat sunarsua sunatamaappivoq kisiatassa uatungitsinningaani pingaartut isigivarpu soorunam naalagaafeqatiinerm illersuisuuvugut Amtaan nalilersortuartariaqarparput killormunaalagaafin piimasaqarsinnaasariaqarpuut aayuku ajortuliasi. Taantakittariaqarparput pissitigalugu ui nulatsinni innuttaasut soorunam illersorluam pisissaagatti. Taamaamat ila naalagaafeqatiin nalilersortariaqarpoq. Maanakki 2025 mippugut nalilersuerfiaqqitariaqarpar taamaasillata. Peter Hummelgaard, nu hører vi jo mange, også i Grønland, som taler om at udvikle det fællesskab og det samarbejde, man har med Danmark. Men vi hørte også Mutti B. Egede før, i hvert fald antyde, at alle de beklagelser og al den respekt, der nu vælter ud af de danske politikere, den havde man måske ikke så nemt adgang til for 14 dage siden, før at Trump han lige pludselig var kommet med de her trusler. Kan du forstå, at man har den følelse i Grønland, at det er først lige pludselig nu, at de danske politikere, de tager sig alvorligt?
Og det er med al respekt for Multi Egede, at den udlægning er jeg altså ikke helt enig i. Nu har jeg jo haft det privilegium og den ære at tjene i 2 forskellige regeringer siden 2019. Og jeg kan skrive under på, at både siden 2019, og jeg tror sådan set også før det, har det været et meget, meget, meget stort fokuspunkt. Også for os som regeringer, danske politikere, at anerkende og vedstå og få ryddet op i den forskelsbehandling, der også historisk har været. Altså, lad mig give men det giver Multi Egede bare ikke helt udtryk for, at han har fornemmet. Men lad mig give et lille bitte eksempel. Altså, indtil sidste sommer, der har der været en både uforklarlig, men til gengæld systematisk igennem årtier forskelsbehandling af, hvordan at grønlandske politibetjente og danske politibetjente bliver aflønnet. Det fik vi ryddet op i fra sidste sommer. Altså, det var der ikke stor medieopmærksomhed omkring, behøver der sådan set heller ikke at være. Men mere for at sige, altså, nu er justitsområdet et af de områder, hvor vi har meget af myndighedsansvaret på områder i Grønland, indtil at man i Grønland føler, at man er parat til at hjemtage det. Og der er det et stort fokuspunkt fra min side og fra hele regeringens side at få ryddet op i den forskelsbehandling. Fordi, som jeg også sagde tidligere, hvis det her rigsfællesskab, som jeg mener det bør være i fremtiden, skal være stærkt og levedygtigt, så kræver det også, at det skal være et aktivt tilvalg fra alle 3 dele af riget. Og forudsætningen for det er, at det bliver reelt ligeværdigt, og der ikke er nogen forskelsbehandling. Prinzip der Unverletzlichkeit von Grenzen gilt für jedes Land, egal ob es im Osten von uns liegt oder im Westen. Und daran muss sich jeder Staat halten, egal ob es ein kleines Land ist oder ein sehr mächtiger Staat. Sul tema, diciamo, Groenlandia, Panama, allora, io mi sento di escludere che gli USA nei prossimi anni si metteranno a tentare di annettere con la forza territori che interessano loro. Est-ce que nous sommes entrés dans une époque qui voit le retour de la loi du plus fort? La réponse est oui. Alors, faut-il se laisser intimider? Faut-il se laisser gagner par l'inquiétude? Évidemment que non. If necessary, we will defend our legitimate interests, our companies and our member states. Troels Lund Poulsen, så er det jo altså i morgen, at Donald Trump han sætter sig i den helt store stol derovre. Der har været en bred erkendelse i aften af, at det er USA, der i hvert fald i en høj grad skal sikre Grønland og området deromkring. Må vi så ikke indstille os på, at det kommer med en pris? For eksempel i form af øget kontrol? Vi må indstille os i, at det kommer med en pris i forhold til, at vi skal investere mere i vores forsvar. Både nationalt her i rigsfællesskabet. Det forhandler vi i øjeblikket. Det bliver en større regning. Derudover så skal NATO også til at investere mere i forhold til Arktis. Det, der er problemet i NATO, det er jo, at de styrkemål, der definerer, hvordan vi skal forsvare vores alliance, de ikke tager højde for Arktis. Det kommer også med en regning. Og så kommer vi til at have et tættere samarbejde med nogle af de arktiske lande, herunder også USA, for den til skyld også Canada. Så ja, vi kommer til at betale en del af prisen for at sikre, at de lande, som vil skabe destabilitet, som jo er Rusland, at de ikke får lov til det. Alex Ahrendtsen, hvad kommer det til at koste, at vores nærmeste allierede nu siger, det er så vigtigt for os det her, vi skal have kontrol? Hvor bør vi imødegå dem? Jeg tror, der kommer til at ske 2 ting. Det ene er, at regeringen og Folketinget på et eller andet tidspunkt bliver nødt til at sige, det er fint at drømme om selvstændighed for Grønland. Det kan desværre ikke lade sig gøre på grund af den geopolitiske situation. Det er det ene. Det andet er, at, og jeg ved ikke om seerne, og du er klar over det, i Rusland er der 24 arktiske baser, blandt andet med atomubåde. USA har 8 arktiske baser, og så har de 1 i Grønland. Hvis vi fra Danmark siger, at I kan få alle de militære støttepunkter og alle de flådehavne, I vil have, så har vi måske en chance for, at den sultne isbjørn, som USA er, de lader være med at overtage Grønland. Det er den chance, vi har. Desværre har skiftende regeringer og folketingsflertal sagt, at det er op til grønlænderne selv. USA vil aldrig acceptere selvstændighed, og hvis Grønland bliver selvstændig, så træder det ud af NATO, og så kan USA bare tage over.
Aaja Chemnitz, Grønland er omgivet af bjørne af forskellige art, forskellig kvalitet, med forskellig form for moral. Men er så meget i klemme mellem de her bjørne, at vi lige så godt kan sige det lige ud, siger Alex. Det er en utopi, at Grønland skal være selvstændig. Bør man ikke få sendt det signal, så man holder op med at spilde sin tid med den snak? For det første vil jeg gerne sige, at jeg vil gerne anerkende dem, der føler sig utrygge. Jeg vil gerne anerkende dem, der føler, at det er skræmmende, at man fra Trumps side taler om militær og økonomisk embargo, fordi det tror jeg, det er rigtig mange af os fra Grønland, som føler en utryghed omkring, hvad betyder det. Så er der ingen tvivl om, at regeringen med Arktisk Kapacitetspakke jo sådan set skulle sætte nogle ting i gang, og det tror jeg sådan set er ærlig snak fra regeringens side, når jeg hører ministeren tale om, at det er gået for lang tid, og det hører jeg sådan set også fra naalakkersuisut. Samarbejdet mellem naalakkersuisut og regeringen er jo sindssygt vigtigt i den her situation. Og så kan vi som grønlandske folketingsmedlemmer være med til at byde ind. Og noget af det, jeg tror, vi skal tale noget mere omkring, det er både, hvor er overlappet imellem NATO's styrkemål, men også forsvarets interesser, og så Grønlands interesser på den anden side. Og i virkeligheden den største succes, som vi kan se i nyere tid på forsvarsområdet, det er jo sådan set Arktisk Basisuddannelse. Og det synes jeg, vi skal gøre meget mere af. Altså lad os prøve at tale sammen om, hvordan kan vi forsvare vores eget område, hvordan kan vi også være med til selv at være med til at løse det. Jeg ved, at vi har jo en udenrigspolitisk strategi i Grønland, som sætter retning for, hvad vi gerne vil, både på udenrigspolitik og på sikkerhedspolitik. Vi er i gang med nogle forhandlinger om en ny pakke, og der synes jeg, det er vigtigt at sige, at vi skal overvåge noget mere for at vide, hvad der foregår omkring området. Vi er nødt til at have meget mere fokus på cybersikkerhed, kritisk infrastruktur, og særligt det, at vi har få søkabler i Grønland. Det er noget af det, der skaber rigtig stor bekymring i det grønlandske samfund. Så lad os prøve at samarbejde, træffe de kloge beslutninger i fællesskab, hvor det er på grønlandske præmisser, og særligt naalakkersuisut, der bestemmer, hvad det er for en retning, men selvfølgelig også, hvad er det, der sker omkring os. Men vil det sige på grønlandske præmisser, men på Danmarks regning, eller hvad snakker vi her? Ja, jeg tænker, det er jo sådan, ansvarsfordelingen er i dag. Jeg synes, det er vigtigt, og det oplever også vi fra Grønlands side. Synes du, det er en fed aftale for de danske skatteborgere? Jeg synes, at vi lytter jo til, hvad NATO siger. Vi lytter til, hvad er det for nogle anbefalinger, der er udefra. Vi lytter også til fagpersoner, både i Grønland og i Danmark. Og det er jo vejen frem, tror jeg, at vi er nødt til at finde en god vej at komme frem, fordi det her, det er en kæmpe stor opgave. Tog du hele det danske forsvar til Grønland, så vil man jo ikke kunne forsvare Grønland, som tingene er i dag. Og derfor så er det jo vigtigt, at det netop bliver på grønlandske præmisser, så man også føler et medansvar i forhold til den her opgave, som vi står overfor. Mutzebe Egede, der er nok ikke nogen tvivl om, at du i den kommende tid vil blive ombejlet af folk fra, hvis ikke Trumps nærmeste familie, så fra den nye administration. Hvad kommer du til at gå dem i møde med? Hvad er du parat til at tilbyde USA for den fornødne sikkerhed? Akisussaafiit agguarneqarsimanerani pissutsit qanu inississimaneri tauaama nammina atuarsimasariaqarput ullumik illersornissam tungas namminersorn pillu inatimalislugu isumaqatigistигааgut danskit suliassarigaat avissaartoqarpat allatu tau iliortoqartussaavu tullia kadaal nammineerlut aaliangissaarp siunissarqanu isikkoqassaners aama oqaatigereerparpersarissoriuruissuarmik kadaallinunaat kadaallunaaniituguuagullu amerikkarmiungorniangilagut aam qallunaangorniangilagut kadaaliuguuagut kadaaliunerpunun amaani tummilluta tungavigerusukkiput nunanik illernik suleqateqarluta aamalu tassangaaniit nunarsuarma allannunanik suleqateqarluta kasuttussaqqaarput soorunami suleqatigut amerikkarmiut ippassa ulluma aqaguut suleqatigisussaaqeerpagut suleqatigiineri toqqammavilerneqarsimapput ukiut massakkut fiassinnerlugit sakkutooqarfeqarnerup kingunerisaanik suleqatigiifis assiingitsut toqqammavilerneqarsimammata igalikumi isumaqatigiissut Gordon Powell Bærstigil kisim atiungisaat Josef Duse Motsvils kadaallunaaninggaaniit atsioqataafigisaa toqqammavilisimavu arlariinik suleqatigiifissatsinnik massakku qinigaafim naalakkersuusut suliaraluit eqeersartissimasaanik taamaalillunilu aama suleqatigiinerup annertusaqqinnissaanup tungavissiisuni isumaqangila taauqallunaat suleqatigiineeruttut suleqatigiineqarpsuli suleqatigiinerit
Taama ittut nunatta pisariaqartippai nunami sanilerisaminnik. Aama niiverneq siammasinnerusoq qallunaanunaatigooqqaartuaanaangitsoq ujartorsimagutsigu. Taava aam tassaniima aqqut. Isumaqarpunga kalaalit uagu ilisimawarpsumiinerta. Amerikkammiungorniangilu isumaaluppuu soorunami pissutseqanuittut eqqartorneqart aallaavигалугит кисиани атаатимоорнеқ нукигалугу такутиссаққарпарпут уагунуна туммисарпут уагуусоқ аалиангифигисассарпут. Vivian Motzfeldt, du er minister blandt andet for udenrigsanliggender. Hvem ser du skal have ansvaret for Grønlands sikkerhed? Pingaarnerpaatut oqaatigilara ullumikki suleqatiginerit ingerlatagut tassa Danmark suleqatigaarput illersernis eqqarsaatigisagaani aama Amerikka suleqatigaarput taamaamat qulequttan oqallisigisatsinni aamalu piffissami ullumik nallikkatsinni ersaaqissaartimik maani politikkerit ataatimoorpugut aama siunnerfiit tamaas ataatim isigissagaani ullumikkit naaragaafeqatigiini ilaanitsinni naatumu aam ilaavu Aamna torsuutigilluinnaqqissaarpara ullortaana nunarput naaragaafinngorpat aama naatumut ilaasalluta nunarsuarm inissisimanerput nunarsuup sinnerata aamalu iligiit toqqissisimanissaan annertoruissuarmik isimaqarpoq taana Amerikkam kisim tungangilaq aama Europamut tungavoq imartaruissuaqarnerput nunaruissua inifigisarput Iligit illerserneqarnissaanut pingaaritileruissuarm inissisimawoq taamaam oqallinnermi immaam piffissangorpoq nunatta silaqassisaa tusarnaasallugu aama ilisimasat maan pigineqartit ataqqilligit tusarnaasalligit piffissarnalligarput aamalu iniviaqatigit nunarsuarmilu iligit toqqissisimanerisimi inissisimassappata oqaleqatiginerit naligiiffiusut pisariaqartinneqarput Iniviaqatigit tamatta pisariaqartipparput naatorsoruminassitsimut ullunut toqqissisimanartunut ikaarsaasallita taanalu pisariaqartitsiviuoq oqaleqatigiinernet naligiinermit tungaveqarfiusunik ullumikkit pissitsit nallikkagut immaqa pingittoortinneqarsimasinnaagaluarput qallunaat oqartussaafik tigimmiagartik tamakkiisimik naamassisimasууpassik taana pisimangimmat ullumikkillifip taama. Kubanuk Olsen, der er utrolig mange, der er bange. Er du bange? Naaoersinngilanga. Upperluinnaqqissaarakku siunissami nunat suleqatigiligassagut isimaqatigisseer fiisarimaarigut uagut namminer pisariaqartitaumalilligit. Imaasangilaq nunat allat assersuutilu Danmarkip imalin USA imalin arlaappingavasisamaat aalaangersussagaat uai ullussarpoqana ingerlassanerso uaitsiunissami kalaallit nammineq aalaangiisuusarumaarpugut kikkisuleqatigissanerligit qanitullu uagit inuiaasuut aallaavigalitaq taamaalillin ersingilaanga soorunami qunuuna mernarsinnaasarpoq aama namminawa suivaarnusakkutuunikuugama Nedingila uku umiarsuit aallaasinnaangitsit nedingila iluaningaani tamaatakerernikuugakku taamaamat Danmark illersungaarsinnaagaatu upperpiangila ajaraluartimi taamaamat siunissami nunat allat suleqatigimaartariaqassiipput imaliinniinaatumut ilaasort nammineq Danmark ataaniungitsoq naatumi ilaasortangorumartugut tastaamaalillung imatu ersingilanga aama unassorsunneq kalaallit kinaasiseringinnamikki sorsuntarneqangila uai sakkussa tamak allat aterliit pingortitam iniigatta uumasin piniartarlita pingortit ataaseeqatigalugu taamaamat uagitsinniinginnami taamatu sorsukkimasarneq ungasippoq uagitsinut kisia uaersingilanga. Der er under 20 timer til, at Donald Trump han holder sin store indsættelsestale. Troels Lund Poulsen, hvis Donald Trump han bruger noget af sin dag i morgen på at tale om Grønland og Danmark, hvad håber du så, han kommer til at sige? Det tror jeg ikke, jeg kan give noget svar på, for jeg tror ikke, at håb det er en strategi. Men det, som jeg trods alt glæder mig over, i forhold til den nye administration, der tiltræder, som nok skal give mange spændende diskussioner, det er, at der er en meget stor amerikansk interesse i forhold til Arktis. Det synes jeg er godt, fordi at, som jeg har sagt flere gange i løbet af i aften, så står vi i en anden sikkerhedspolitisk situation i forhold til Arktis, end vi har gjort bare for få år siden. Så vi har også brug for et stærkt engagement. Vi har også brug for et stærkt engagement for rigsfællesskabet.
Og vil i hvert fald et forsøg på at se lidt optimistisk på det. Tusind tak skal du have. Det blev ordene for i aften. Tusind tak til alle jer, der var med her i aften. Alle, der deltog i debatten, både med stærke meninger og stærke følelser. Tak til publikum, både her i Grønland og i Danmark, og ikke mindst tak til jer, der så med. Om et øjeblik, så er der reaktioner på TV2 News, og så er det jo i morgen, at amerikanerne får en ny præsident. Vi sender indsættelsen på TV2 og TV2 News fra kl. 16. Tak for nu, eller som vi siger her i Grønland, Qujanaq.